Ja, men det ender med at blive en stor sejr over de tyrkiske værter. Ja. Du 16 hold hernede fra. Ja. Hvordan synes du, de gør det i dag? De gjorde det sgu udmærket. Altså, de er jo hurtige drenge. Små drenge, de kan løbe, og det kan vi jo godt se. Altså, vi er lidt trætte i benene, fordi vi har haft to træninger i går, og vi så Champions League over, og vi er jo to timer foran hernede, så det blev lidt sent for os. Det var et godt arrangement, vi havde. Ellers synes jeg, de spiller fint, men jeg kan jo godt mærke, at vi har rutinen, og vi vinder 4-5-0. Ja, 5-0. Hvem gør det godt i dag for jer? Jamen, jeg synes faktisk, Nørgaard og Bæk, som er med i forsvar, de styrer det rigtig godt. Og altså vores keeper, Skur, altså verdensklasse målmand. Og så vil jeg gerne fremhæve min dejlige ven, Addis. Banker den i hjørnet. Men altså, det er jo bare en lille træningskamp. I morgen gælder det en ordentlig kamp mod Hoop, C1, C2. Ja, hvad de kommer med. Så det bliver sgu dejligt at lige se, hvor vi står henne. I skal hjem og slappe af nu. Det skal vi i hvert fald. Tak. Tak skal du have.